Det er meningen. Nej, det ser lækkert ud. Det var det. I dag så kunne det så være at vi det er vi så. Nej, ikke? Jo. Hvor langt ned er du? Og kan det så være, at jeg undlader
Rigtig hjertelig velkommen her til Kerteminde Kommune. Velkommen til Munkebo Bakke, hvor den kongelige opera vil underholde os de næste par timer. Sidste år så havde vi jo besøg af den kongelige ballet, og dem som havde mulighed for at deltage den dag, de husker det garanteret endnu og vil gøre det mange år fremover. Det var absolut en fantastisk oplevelse, og Munkebo Bakke tog sig ud fra sit absolut bedste, ligesom det gør i aften. Vi er selvfølgelig meget glade for, at den kongelige opera vælger at komme på besøg på deres sommerturné, hvor det eneste sted på Fyn, der er koncert, det er her på Munkebo Bakke. I går var det Vordingborg, og i morgen er det Aarhus. Dejligt er det jo selvfølgelig også, at I kommer til Fyn i det år, hvor vi kan fejre Carl Nielsens 1500 år, eller fejre hans 1500 år. Og det, vi kan jo nok ikke se til Nørre Lyndelse, men hvis vi kunne, så er der jo ikke så langt dertil. Forhåbentligvis får vi et uddrag fra nogle af Carl Nielsens værker. Det kunne være rigtig dejligt. Munkebo Bakke har jo en alen lang historie. Vi er jo i øjeblikket ved at få udgravet og kan se nogle fund fra vikingetiden, så historien er jo alen lang. Og vi håber selvfølgelig også, at der har både været en fortid, så er der også en nutid, og der er også en fremtid. Og fremtiden er jo sådan set allerede på vej, efter de, som vi har etableret den selvejende institution, Munkebo Bakke, og selve bakkegården er oppe, og planen er jo, at det skal blive et sted til forlystelser og oplevelser, som det, vi skal være vidne til i aften. Så det er jeg sikker på, at det skal nok komme til at lykkes. Det er jo også folkene, der står bag den selvejende institution Munkebo Bakke, der sørger for alt det praktiske i dag. Og der er jo også en hel del med gule t-shirts på, hvor der står natteravne på, så der er jo rigtig mange, der deltager for at få det her til at lykkes. Og rigtig, rigtig stor tak for det. Ikke mindst til formand Troels Nielsen og bestyrelsesmedlem Dorte Blak. Tak også til Kulturregion Fyn, som jo er med til at levere en betydelig del af den økonomiske side af sagen, sådan at det kan lykkes det hele. Læn jer nu blot tilbage og nyd aftenen, nyd den smukke sommeraften, og jeg er overbevist om, at der også bliver rigtig meget at nyde heroppe fra scenen. Velkommen til, og god fornøjelse. Timer sammen med os, for vi er hermed i gang med Opera i det Fri, som er muliggjort gennem Nykredit, Kulturregion Fyn, Kerteminde Kommune og den selvejende institution Munkebo Bakke. Mit navn er Hanne Fischer, og jeg skal guide jer gennem aftens program sammen med Signe Bundgaard, Anke Briegel og Peter Lodahl, Henning von Schulman og som vores orkester, pianisten Orsi Feiger. Og solen er endelig kommet næsten tilbage over Danmark. Mozart er solen, sagde den tjekkiske komponist Dvorak om vidunder komponisten. Mozart, han komponerede sine første stykker som 5-årig og var kun 10 år, da han skrev sin første opera. Og med de mange videnskabelige undersøgelser, som er lavet verden over, må der være hold i påstanden om, at Mozarts musik har en velgørende effekt på menneskesindet. Det samme gælder faktisk for dyr.
For i en undersøgelse af køer, altså mugekøer, køerne på marken, de producerede mere mælk, når der blev spillet musik af Mozart gennem højtalerne. Så mærk nu efter, om dette uddrag af Figaros bryllup vil gøre jer godt. Figaros bryllup er en af de mest spillede operer i verden, skrevet over Beaumarchais skuespil fra 1781, og som på mange måder var en forløber for de synspunkter, som kom til udtryk i den franske revolution. Det er nemlig den dristige politiske komedie om det kvikke par Figaro og Susanna, og en adelsmand, grev Almaviva, der må finde sig i at blive udstillet og irettesat af sit tyne. Figaros bryllup er en forviklingskomedie på højst raffineret plan, og et handlingsreferat ved at undlade at gå i gang med, Figaros bryllup skal opleves. Men vi skal jo lave lidt derfra alligevel, så grev Almaviva har givet tilladelse til bryllup mellem Figaro og Susanna, som er grevindens kammerpige, og hele operaen foregår på én dag. Greven har dog i nogen tid allerede været på udkig efter nyt kvindeligt selskab, og hans øjne er selvfølgelig faldet på netop Figaros forlovede, Susanna. Og i den duet, som I skal høre, er Figaro netop i gang med at opmåle det værelse, som greven har stillet dem til rådighed, og som sjovt nok ligger mellem greven og grevindens værelse. Susanna, som er ved at prøve et brudeslør, fortæller Figaro, at hun frygter grevens hensigter netop med dette tilstillede værelse, selvom greven officielt har givet afkald på sin grevelige ret til den første nat med bruden. Figaro beslutter at tage kampen op mod greven, og hermed er vi så i gang med et lille uddrag af Figaros bryllup. Mine damer og herrer, tag vel imod Anke Briegel som Susanna og Henning von Schulman som Figaro. Værsgo. Susanna è la stessa si fè.